Hej, jeg sidder med en køkkenskuffe, der er tømt. Jeg har taget frontlågen ned, og der sidder nogle monteringsbeslag på. Jeg har fået fremsendt en ny låge fra JKI, men der er ikke nogen forbrugede huller, og jeg kunne næsten ikke tro, at det er mig, der skal lave nogle huller i den her fine plade, da det er et stykke præcisionsarbejde. Så hvad skal man gøre med den her plade? Skal den sendes retur, eller skal man selv bore huller? Hej hej.